på hovedet. Den ser sådan her ud, i øvrigt. Fordi du har ikke spillet engang. Hvad sker der? Hvad sker der med de pokestops? Det er jo helt sindssygt. Fordi du ikke... Prøv lige en gang, så se, hvor jeg er henne. Så er der den der, som vi har en rimelig cool gruppe med. Nu fanger vi den også. Så når vennerne er venner, så kan I se. Så kan vi også få alle sammen med i baggrunden, hvis I har lyst til det. Hej med jer. På lørdag den 17. oktober, der er det min mors fødselsdag i øvrigt. Men det er jo ikke derfor, jeg klikker på videoen. Der har vi Charmander Community Day. Og det er første gang, vi får en Community Day Pokémon, der har fået sin anden omgang af Community Day. Og det er mega hype, det er mega cool, fordi at det er min yndlings Pokémon. Jeg kan godt lide Charizard, den er rigtig nice. Og Charizard er så mega cool, og nu har den fået de to mega udviklinger, som gør den så meget bedre til for eksempel Raids. Og faktisk, X'en er også rimelig spændende til PvP, det havde jeg overhovedet ikke regnet med. Men det har jeg så fundet ud af, mens jeg har undersøgt og forberedt mig på den her video, så det skal vi snakke en masse om på et tidspunkt. Det kommer til at være sådan, at det er selvfølgelig fra 11 til 17, og så 2 timer ekstra til at udvikle sig frem til klokken 19, for at få en Charizard med det specielle angreb, Dragon Breath, kommer det til at være den her gang. Så et dragtype hurtigt angreb, der er rigtig godt til både raids, men også til PvP, og som faktisk gør, at nu har Mega Charizard X en dobbelt drage moveset. Så den kan rent faktisk både have drage som hurtigt angreb, og drage som det store angreb. Fordi den havde Dragon Claw, det har Charizard haft hele tiden, men hvad hedder det, den har ikke haft noget drage hurtigt angreb. Så derfor Charizard X gav ikke rigtig mening som mega udvikling, fordi du havde kun et drageangreb. Så det var, ja, det var lidt weird. Men det har den fået nu, og Dragon Breath er også rigtig godt til PvP, som jeg har sagt. Og nu har den lige pludselig også haft 2 drage ting til PvP, så betragt den som en Dragonite i PvP med en ildtype i stedet for en flyvetype. Det er utroligt spændende. Hvis det selvfølgelig er X-typen, I mega udvikler til. Men jeg kommer til at være Charmander over det hele. Det kommer til at være igen shiny chance omkring de 1 ud af 25. Så hvis I giver den rigtig gas, så kan I få en ordentlig bunke Shiny Charmander. Ja, okay, fedt. Der kommer til at være de her fotobombs, du kan tage til cirka 5 styk. Så kommer til at være incense i 3 timer. Og der kommer til at være 3 gange fangst. Stardust, så vigtigt. Stardust er den vigtigste ressource i spillet. Det er den sværeste ressource at få. Vi skal bruge den til alt. Power up, låse op for angreb, you name it. Det er så vigtigt at få grindet. Så hvis I keder her med Charmanders, I gider flere shinies, så fang nu Pokémon alligevel. Fang nu flere Charmanders for at få noget Stardust, fordi det er så mega vigtigt. Så ja, det er endnu en af de her spil hjemmefra, venlige community days. Som for min skyld må det godt blive med at være sådan, fordi nu har vi haft et stykke tid, jeg synes det er mega fedt at have 6 timer, der er knap så meget pres på, der er mulighed for at grinde fuldstændig igennem, hvis du føler for det, og det er rigtig nice med de her 3 timers incense, og ja, igen vi kan stadig rydde op i de her 1000 Pokémon, vi når at fange, det gør jeg i hvert fald til sådan en community dag på 6 timer, og finde nogle rigtig gode nogen at køre klar til, både PvP, men også nogle, jeg ved ikke 100%, 98% til raids. Så ja, der kommer til at være en lille historie, nogle opgaver, der gør, at du kan få noget ekstra Mega Charizard Energy. Nu hvor at den har en mega udvikling, den her Community Day Pokémon, og der kommer til at være en lille historie, man kan købe sig til, for hvor det 6 kroner, den koster eller sådan noget. Som kommer til at også give noget mere Mega Charizard Energy. Så hvis du synes, du er ved at være flad, og du har et par lommepenge, så brænd det på af på det. Ellers så er der jo stadig Mega Charizard Raids derude, som du kan lave. Nu er der bare lidt flere Megas at vælge imellem, så det er ikke Charizard så tit, som det har været. Ja. Charmander, den er sød. Det er min yndlings Pokémon. Den er rigtig sød. Jeg kan rigtig godt lide den. Jeg har sådan en lille... Whoops! Der væltede mit lys. Jeg har sådan en lille plushie, som jeg har fået af Markus i øvrigt, som altid står på mit bord. Det kan I selvfølgelig ikke se, fordi I ser kun den anden vej. Skal vi stille det her lys op, så ikke det står og vælter? Det er helt fuldstændigt. Hallo, lys, please. Sådan der. Så kan I kun lidt se mig faktisk. Den blev lidt skarp, synes jeg. Nå. Skal vi ikke satse på, at jeg lader være med at vælte lyset en gang til? Fordi jeg skal vise den lille søde Charmander. Nå, Charmander, den er sød. Det er en lille sød Pokémon. Hvis I var i tvivl om, hvordan den så ud, når den var shiny, så ser den sådan der ud. Der blev den gul. Meget gul. Lige så bleg, som jeg ligner det, jeg ser lige nu, fordi lyset kom lidt tættere på, og jeg gider ikke stå og ændre det lige nu. Men ja, Charmander, den er rigtig nice. Og for at kigge på nogle af de her nørdede tal, så har vi, hvis vi får den fra en opgave, hvis vi får nogle af de her fang 3 Charmander, så skal den være i 420 for at være 100%. Hvis vi får den fra raids af en eller anden årsag, det ved jeg ikke, 560, men ellers så i det vilde, så skal I kigge efter 840, som værende en 100% Charmander, eller hvis den er weather boosted, så er 910, som værende de allervigtigste tal til Charmander. Så Charmander bliver rigtig cool, når vi laver den til en Charizard. Og Charizard Shiny,
Det er bare en af de fedeste shinies. Den bliver helt, helt stor. Den er så sej. Sort og rød, det er altså bare et godt farveskema. Og en shiny Charizard, en 100% Charizard, kom op på, på næsten 2900, men når du begynder at mega udvikle Charizardsene, så flipper de fuldstændig ud i CP. Mega Charizard X 3800, og hold lige fast en gang, Mega Charizard Y er kommer helt op på 4455. Og en sjov detalje, som jeg går rigtig meget op i, det er, at en Mega Charizard Y med Best Body, det vil sige i level 41, den krydser 4500. Det er fuldstændig sindssygt. Og hvis den skal krydse 4500, skal det være en 98'er eller en 100%'er, som du skal have kørt hele vejen op. Og Best Body, så runder den 4500. Det er sejt. Det er virkelig, virkelig cool. Men ja, det er grunden til, at den er så mega nice. Altså, den er også rimelig cool som shiny. Hvis nu jeg får en 100% shiny, så flipper jeg fuldstændig ud. Ja, det skal blive rigtig cool. Så den shinyen til Mega X er faktisk federe. Den ser sådan her. Det er helt lime. Men fordi at Mega Charizard Y har så høj attack stat, at I kan se, at den går fra 273 helt op til 319, så ender det altså med at være Charizard Y, der sådan rigtig er den hype konge, når det kommer til at lave ildad. Og den kan også lave en lille smule dragskade, men der er det bedre at bruge X-typen, fordi den får en dragtype, der kan give ekstra bonus. Så ja, det var, de er nice. De kommer op i høj CP. Mm, det bliver hype. Det bliver super fedt på lørdag. Jeg glæder mig allerede sindssygt meget. Så Mega Charizard Y er den, vi kommer til at bruge primært som Mega og som ildangriber, når du kommer til Raids. Det er den her, der er fuldstændig sindssygt. Vi skal bruge 200 energy. Første gang, vi skal bruge 40. Den næste par gange, den booster ild, den booster flying. Den er vild, den er rigtig nice, og jeg håber alle sammen, I får en rigtig, rigtig god en. Håber også, I får en rigtig god shiny. Håber, I får en del shinies til dem her, der ikke var med tilbage i 2018. Jeg har faktisk også en video fra 2018, for det er jo anden gang, Community Day, men nej, lad mig gå tilbage og se den. Sagde jeg det i starten af optagelsen? Eller var det en af de to andre gange, jeg droppede og startede hårdfra? Jeg ved det. Jeg har lavet min optagelse et par gange, men jeg er ikke nået så langt, som jeg har gjort nu til gengæld. Så jeg tror, vi kører med en optagelse her. Godt nok. I PvP, som vi skal snakke en del om, nu hvor at vi får Dragon Breath, der er Charizard også rimelig interessant. Dog ikke rigtig i Great League, fordi der kan I se her, at der er den Mega X'en faktisk er rangeret som 149, Shadow 156, normalt Charizard 162. Så Great League, Charizard, nej, lad være med det. Det har kun været i nogle tematurneringer, hvor Charizard har været rigtig god. Og hvis I ikke spiller dem, så holder jeg langt væk fra det. Men hvis I gør det, selvfølgelig have en Charizard klar til Great League. Det kunne være rigtig cool. Hvis I skal have en Charizard klar til Great League, så skal I lede efter en Charizard, der hedder 01513. Det er den bedste til Great League. Men altså alt, der er på siden her, I kan se bare flytter ned af. Du er stadig nogen, der er rigtig gode. I kan se ud til siden 99% optimal. Og jeg plejer at sætte min smertegræns helt ned til 98%. Som er der stadig temmelig godt til PvP. Så er det selvfølgelig noget, der har lavt attack. Gerne 0 eller 1. Og så højt, gerne næsten max i de to defense og stamina. Altså forsvar og liv. For at få en, der er rigtig god til Great League. I Ultra League, der begynder det lige noget. Det her at Charizard brillerer. Det her at Charizard er bedst. Charizard, den ligger faktisk rangeret næsten top 50, som er en bare standard Charizard Mega X. Når den får det her Dragon Breath, den kommer faktisk i top 50. Det bliver faktisk rigtig, rigtig spændende. Og det er utroligt spændende, fordi den skal faktisk være meget, meget lav for at holde sig nede under de 2500 grænsen til Ultra League. Så vi kan se her på statsene, en standard Charizard. Nej, jeg er gået direkte på Mega. Har vi standarden her så? Her har vi standard Charizard til Ultra League. Den skal være i 0-13-15. Level 35, så faktisk parret rimelig langt op. Hvorimod en Mega X skal være i level 14,5. Så det skal ikke være det særlig højt, Charmander. Eller Charizard for den sags skyld, hvis I skal mega udvikle den og bruge den til Ultra League. Og så skal I også regne med, at I kun kan gøre det 4 timer ad gangen. Men det der så er udfordringen, det er, at den har næsten samme stats. I ser her 0-11-15. Så altså, I skal virkelig bestemme jer for, hvad I har tænkt jer at gøre, hvis I skal lave en Charizard til Ultra League, i hvert fald en Mega. Fordi at der 0-13-15, 0-11-15, jeg er sikker på, at 0-11-15 også vil være en temmelig god standard Charizard. Så altså, skal I bestemme en lille smule, hvad I har tænkt jer at bruge jeres Charizard til, men selvfølgelig få tjekket dem på dagen og se. Lave dem til Charizard alligevel, og så tjek senere tidspunkt. Det har ikke tid til endnu, at vi har siddet og tjekket alle PvP stats på de to timer. I hvert fald, hvad I har tænkt at bruge den til, om det skal være den ene Charizard eller den anden Charizard i type. Men det er først i Master League, at vi skal til at bruge den anden Charizard, Charizard Y, som er nummer 1. Det er den bedste i Master League, som statsen er lige nu, når den får adgang til sin Dragon Breath. Den er sindssyg. Den slår dig adgang. Den hedder det
slår grounderen, fordi den er flyvende. Den smadrer med metal. Den kan gå lige OP med, med Mewtwo. Altså, ej, den er bare hjernedød. Den er også sindssyg. Altså, kommer op på 4.500. Der er måske en grund til, at Megas ikke er det her tilhand i PvP nu. De er stadig ved at balancere dem, fordi lige nu er de totalt ud af kontrol. Fuldstændig sindssyge. Ja, på søren. Til man, der godt kan lide de nørdede stats, så altså Dragon Breath til PvP er et angreb, der skader temmelig meget og giver en rimelig fornuftig energi. Hvis vi skal sammenligne den med Fire Spin, som vi fik før i tiden, så eller som stadig, vi har selvfølgelig stadig, så laver den en mere skade i sekundet Dragon Breath, hvor Fire Spin giver en lille smule mere energi, 10%, det er ikke særlig meget. Så den taber ikke særlig meget ved at køre Dragon Breath i stedet for Fire Spin. Men selvfølgelig, det får ikke den samme type bonus, hvis du kører normal Charizard, eller hvis du kører Charizard Y, hvor den vil ligge en bonus skade til ild. Men så kan man, den skade går måske lige OP med, den faktisk skader en mere. Og så energien er næsten det samme, så det kommer til at være temmelig godt til PvP. Og jeg tror ikke en overraskelse for jer, at en 100% optimal til Master League, det er bare en 100% straight up. 100% Charmander til 100% Charizard. Og så skal det være en Y'er, og som vi talte om lidt tidligere, da vi snakkede om, hvor højden kan komme op i 4.500. Det er fuldstændig sindssygt. By far den bedste Pokémon, jeg kommer til at få, når jeg endelig mega udvikler. Hold op, det er svært at sige. Mega udvikler til en Charizard Y. Det bliver fuldstændig sindssygt. Og jeg glæder. Jeg håber også, I glæder jer lidt. Så det var en lidt nørdet guide. Det var så nørdet, jeg ikke engang kan snakke nu. Jeg er også lidt træt, lige at tale åbenbart. Så vi synes, det var fedt med lidt nørderi. Nu hvor det bliver en super fed community dag. Så stik videoen her et like. Det vil jeg sætte rigtig stor pris på. Håber, I får en hjernedød god community dag på lørdag. Jeg vil også sætte rigtig stor pris på, at vi lyst til at komme forbi min livestream. Her onsdag og fredag. Twitch.tv/GoJesper. Så kan vi ses på livestream. Så kan det være, at nogen af jer, vi ses til community dag på lørdag. Solvårdsparken, Strødhvede, tæt på Køge. Hvis ikke vi ses på livestream, så ses vi bare i den næste video.